Hej, mit navn er Christian. Jeg er ansat her hos Bukke Holm, og i dag der vil jeg gerne fortælle dig lidt om den nye serie af manuelle pipetter fra IKEA. Serien her er en helt ny serie på markedet. IKEA har ikke lavet pipetter før, men man kender IKEA fra en lang række af højkvalitetsprodukter til laboratoriet. Pipetterne kommer i to serier. En serie, der er justerbar volumen, for eksempel fra 1-10 mikroliter og hele vejen op til 1-10 milliliter. Derudover kan man få en serie af pipetter med fast volumen for øget præcision. Pipetterne har en god ergonomi til brug i laboratoriet, fordi at man kan tage håndtaget af herom bagpå og skifte ud med enten et mindre eller et blødt, fleksibelt greb i silikon. Derudover kommer IKEAs nye serie af pipetter i fuldt kompatibel med universalstandarderne i de kendte farvekoder i grå, gul, blå og rød. Så de vil alle sammen passe med for eksempel vores favoritspidser, Neptuns S3-spidser. Hos Bukke Holm tilbyder vi også service og kalibrering af de nye IKEA-pipette, og det gør vi på den bedst mulige måde ved at sende dem ned til IKEA, så de kan komme fuldstændig tilbage til fabriksstandard. Ønsker du at vide mere om IKEAs pipetter, så kan du finde yderligere information på vores hjemmeside, hvor du også kan finde min kontaktinformation, skulle du have flere spørgsmål. Tak fordi du så med.